om sagen skal ankes. Kun omkring 200.000 af de mange millioner er rent faktisk dukket op. Så skal det handle om Sri Lanka, som fejrer sin uafhængighedsdag i dag, samtidig med, at styret hævder, at oprørshæren, de tamilske tigre, reelt er nedkæmpet. Hovedstaden Colombo genlød af militærmusik her på 61-årsdagen for uafhængigheden. Præsidenten Mahinda Rajapaksa sagde, at tigernes 25 år lange opstand snart er helt knust om få dage. Men der er altså mindst 52 civile, der blev dræbt under heftige kampe på nationaldagen, og 250.000 civile, der er fanget imellem regeringshæren og de tamilske tigre. Arne Vågen, du er chef for Dansk Flygtningehjælps internationale afdeling. Og hvordan er situationen på de civile oppe på nordvestspidsen af Sri Lanka? Vi vet ikke annet enn at den er alvorlig, fordi de er inne i lommer og kan ikke komme ut, altså krigslommer, og kan altså ikke komme ut derfra. De er altså klemt imellem regeringsstyrkerne og de tamilske tigre, hvor kampene er intense? Meget intense i forhold til det vi kan høre via for eksempel